Vi kigger på situationen, hvor en fotograf står her i punkt 1, kigger hen på en pige, som han vil tage et billede af. Og set fra fotografens synspunkt, så står pigen foran søjle nummer 12. Men han beslutter sig for, at der vil han ikke tage billedet. I stedet vælger han at gå 3 meter til venstre over i position 2 og kigger nu på pigen her. Og set fra den position ser det ud, som om hun står foran søjle nummer 1. Spørgsmålet er, kan vi nu bruge de her informationer til at beregne afstanden mellem fotografen og pigen, der hvor han stod i position 1. Og ideen er jo, at det her det er en form for parallakse, fordi at det ser ud som om, at fordi fotografen har flyttet sig, så ser det ud som om, at pigen har flyttet sig i forhold til baggrunden. Og det er jo netop det, vi udnytter i parallakse. Der er det bare jorden, der flytter sig, og her har vi så en stjerne, som er relativt tæt på, og herom har vi nogle stjerner, som er meget, meget langt væk. Så de flytter sig ikke set fra, altså de ser ikke ud som om, de ser ud som om de står helt stille, selvom vi flytter os hernede. Men det gør den nære stjerne ikke, den ser ud som om den flytter sig. Og det vi gør i parallakse, det er at vi måler den vinkel, som stjernen til synlandet har flyttet sig på nattehimlen, som så er heromme. Og hvis vi ser her med pigen, så må det se ud som om, altså vi ser hun har til synlandet flyttet sig denne her vinkel. Og vi kan jo ikke genfinde den her vinkel hernede. Det er den samme vinkel, der ligger her. Hvis jeg har sådan to streger her, så vil de her to vinkler altid være lige store. Det hedder topvinkler. Det kan man bevise, de er lige store. Så vi har en vinkel her. P kunne vi kalde den. Spørgsmålet er, hvor stor er P? Ja. Jeg spørger mig, hvor stor er den her vinkel heroppe? Ja, det må være en 12. del af hele cirklen. Og vi ved, at en hel cirkel, det er 360 grader. Og en 12. del af det, det må være... Det må vi kunne beregne på den her måde, og det får vi 30 grader. Så vinkel P er altså 30 grader. Så hvis vi kigger nærmere på den situation, vi har herovre, så det kan vi flytte herover til, så er der faktisk tale om en retvinklet trekant her, med vinkel P her, og vi kender siden hernede, som er 3. Kan vi bruge det? Ja, det kan vi. Det er jo et trigonometrisk problem. Vi skal finde denne her sidelængde her, og da det svarer til, at vi kender den modstående katete i trekanten og den hosliggende i forhold til vinkel P, så er det tangensformen, vi skal have fat i. Tangens til P er lige med den modstående divideret med den hosliggende. Og det vil i vores tilfælde sige, at tangens til 30 grader er lige med 3 meter divideret med, ja, så lad os kalde den x, altså den ukendte sidelængde her. Og hvis vi skal finde x, så skal vi isolere x. Og det gør vi ved at gange den over på den anden side og dividere med tangens. Og gør man det, får man sådan cirka 5 meter. Så her har vi altså brugt en metode, som minder rigtig meget om parallaksemålingsmetoden, til at afgøre, hvad afstanden er fra fotografen til pigen. Når vi snakker stjerner, så er det i praksis ligegyldigt, om vi vælger at måle denne her afstand eller denne her afstand. Fordi at den trekant, vi ser på, når vi snakker stjerner, den er meget, meget, meget spids. Jeg kan prøve at skitsere den, det kan jeg nu ikke engang, fordi den er så spids. Men altså, det svarer til, at vi har en trekant, der ser... Ja, og den er da endnu mere spids end det. Det er en meget, meget lille parallaksevinkel, vi har heroppe. Så i praksis er det fuldstændig ligegyldigt, om vi vælger at beregne den her længde, eller hypotenusen herover. De er så godt som lige lange. Det er de selvfølgelig ikke i det her eksempel her.
men det er også mere bare til at illustrere ideen.